Så tror jeg vil starte med at forklare lidt omkring, os, altså hvor er det vi er henne, hvordan er det vi ser på tingene, og hvor er det vi skal hen på en eller anden måde. Det her, det er formålet med den nye Brøndby. Vi ønsker, at det her det skal være en forening for alle fans, for at organisere os og samle os, for at prøve at få noget indflydelse på, hvordan Brøndby IF bliver ledet. Det er meget svært, jeg ved ikke, hvor mange af jer, der var med på den ekstraordinære generalforsamling, men hvis man vil have noget som helst indflydelse, altså det er meget svært, fordi de mennesker, der sidder der, er ikke tvunget til at lytte til folk. De kan gøre ligesom det passer dem. Og derfor har vi fundet de her værdier, som vi synes er ret essentielle for en klub som Brøndby IF, som har så mange mennesker, som går så meget op i det, og det fylder så meget i vores hverdag. Og I har måske læst dem rundt omkring, men det er åbenhed. Det er, at man fortæller ærligt og troværdigt omkring, hvad det er, der sker. At man ikke holder information tilbage. Så er det ansvarlighed. Altså de mennesker, der sidder inde i den klub, de er ansvarlige over for os. De styrer vores klub, det er det, der betyder så meget for os. Og det ansvar, det skinner ikke igennem i dag. I dag er de kun ansvarlige over for dem selv. Og det ønsker vi skal ændre sig. Og så ligger der også i det, at man skal være økonomisk ansvarlig. Hvis man ser på de sidste 5 år, så har Brøndby IF mistet flere 100 millioner kroner på dårlige investeringer. Og det mener vi ikke kan være rigtigt. Nu har vi snakket meget om aktionærer, og det kan godt lyde sådan lidt pengemandsagtigt, men der er rigtig mange af de aktionærer, vi har snakket med, som er almindelige fans, almindelige mennesker, som har mistet rigtig mange penge på at investere i Brøndby IF. Og så er det demokrati, og det mener vi er helt essentielt for, hvordan en fodboldklub bliver drevet. Og det betyder jo sådan set, at de mennesker kan blive holdt ansvarlige for, hvordan de driver fodboldklubben. Og så hernede er vores primære formål. Og det er sådan set bare at sikre, at der ikke er nogen, der kommer til at sidde fast i systemet i for lang tid. Nu har vi brugt 3-4 måneder på at sidde og kigge på de her ting, og vi har researchet og set på lovsamlinger og regler, og vi har kigget og snakket med folk. Og når vi kigger ud på det, der foregår omkring Brøndby IF i dag, så ser vi et meget splittet fællesskab. Vi ser rigtig mange forskellige grupperinger, som har hver deres meninger og holdninger omkring, hvordan Brøndby IF bør blive drevet. Og den her sådan splittelse, eller sådan polarisering, er egentlig noget, der er foregået igennem rigtig, rigtig mange år. Og det er et problem, og det er også det, vi har set komme til udtryk i, at klubben ikke kan kunne finde ud af, hvilken vej den skal gå. For man kan ikke blive enige om, hvad man skal gøre. Og jeg er også sikker på, at jer, der sidder her i dag, I har også hver jeres syn på, hvad problemerne er, og hvordan man skal løse problemerne. Og en del af det her, det er at prøve at starte en debat omkring, hvordan finder vi et fælles fodslag for at løse de problemer, som der er, og hvordan kommer vi fremad. Og det her, det er jo så smukt, sådan som vi har visualiseret det. Det er, altså det er der, hvor vi skal hen. Og en anden ting, sådan, når vi kigger på det her, så er det ret tydeligt, at der også er 2 fællesskaber i det fællesskab, vi har. Der er det fællesskab, som er omkring amatørklubben, som vi har på den ene side herovre. Og så er der den anden del, som er måske primært fans, som er kommet til på grund af førsteholdet, en professionel afdeling. Og de 2 fællesskaber, de eksisterer sådan lidt sideløbende, men aldrig rigtig sådan smeltet sammen. Og det kan vi godt tænke os, fordi jeg tror, at hvis man er fan af førsteholdet, eller så har man et syn på klubben, men hvis man nu er kontrollør eller frivillig, så ser man på det på en anden måde. Og hvordan kan de ting mødes og blive smeltet sammen? Det kan vi godt tænke os også at prøve at finde en løsning på, eller komme derhen, hvor det sker. Og det er sådan, som vi ser debatten i dag. Det er det argument, som vi har hørt i rigtig mange år. Men hvis ikke at det er dem, der er der nu, eller hvis ikke det er den måde, det fungerer på i dag, så er det en ond pengemand. Så er det en fjendtlig overtagelse. Så kommer der nogen og køber vores klub og gør noget med den, som vi ikke kan lide. Det er de 2 alternativer, der har været. Behold status quo, eller sælg det til en rigmand. Og der mener vi, at det er, der findes jo, det er jo verden er ikke sort og hvid, der findes mange alternativer og nuancer inde i midten. Det er ikke stagning eller kaos. Og det er her, hvor vi kommer ind i billedet. Det hele det her spektrum af alternativer. Og det er også derfor, vi har inviteret nogle gæster i dag, for at høre lidt omkring, hvordan gør man i udlandet, hvad er erfaringerne, hvad er der for nogle idéer derude, som man kan tage og bygge videre på. Og vi vil også præsentere vores tanker om det i dag, og det er ikke fordi, vi mener, at vi har svaret. Vi kan bare godt tænke os at starte en debat omkring, hvor skal vi hen. Fordi der er ikke nogen tvivl om, den konstruktion, vi har i dag, den har nået sidste holdbarhedsdato.
Og der skal findes en løsning på det inden for et par år. Og hvis ikke vi gør noget, så ender vi måske med at miste indflydelsen totalt.